Velkommen til denne læringsvideo. I denne video der vil vi gennemgå funktionen wall og hvordan vi arbejder med væggen og væggens opbygning i Revit. Allerførst går vi op i menubaren under Home og klikker på ikonet wall. Når vi har gjort det, har vi mulighed for her i Properties'en at vælge forskellige vægelementer, der ligger i templaten. Og alt efter hvilken template man har, er der selvfølgelig forskellige hvilke elementer, der ligger til rådighed. Over i Properties nu vælger vi så den væg, vi skal bruge. Vi tager vores generiske væg, og vi definerer, hvor skal væggen starte, og hvor skal væggen slutte. I vores tilfælde kører den fra stuesal op til første sal. Vi går så ud her, og så trækker vi vores væg på vores modullinje. Og her kan vi se, at væggen den placerer sig midt i modullinjen. Og det gør den, fordi at hvis vi klikker på væggen, her har vi mulighed for og justere location line, det vil sige, at her står den til wall center line. Hvis vi vælger finish interiør, vil vi kunne se, at de blå prikker her, de hopper ind på indersiden, og det samme gør sig gældende, hvis der vi tager, finish eksteriør, sådan, kan se, at den hopper ud på ydersiden. Og det kan godt være en fordel, når det er sådan, at man skal modellere efter modulnet, at man går ind her, og så definerer man tager sin væg igen, og så siger man, okay, jeg vil bruge væggens indvendige flader. Så vælger man interiør, og når man så, kører rundt med væggen på sit grid, vil væggen placere sig på ydersiden af sin grid. Vi tager lige og sletter de to her igen, sådan her, og går tilbage til vores væg. Hvis vi går ind i vores snit, kan vi se, at vores væg kører fra stuesal til første sal. Hvis vi klikker på væggen, har vi mulighed for at justere i højden, både i bund og i top. Og herover kan vi se vores millimeter, de forskyder sig alt efter, hvor meget vi justerer væggen. Og man kan også skrive sin offset ind herinde, så vi 200, og så vil vi kunne se, at væggen den hopper 200 over det niveau, den er koblet til. Vi tager lige og skriver 0 her igen, sådan her. Og går tilbage til vores plantegning, sådan. Vi sætter lige væggen igen til wall center line, sådan. Vi så klikker på væggen og går ind i edit type herinde, kommer vi ind i, kernen af væggen. Og herinde under structure klikker vi på edit, sådan her. Og her har vi så mulighed for at opbygge vores egen væg. Lige inden vi går i gang med det her, glemte lige noget, så vi skal lige tilbage og så sige duplicate. Sådan. Hvis vi glemmer at sige duplicate, så ændrer vi jo sådan set den væg, som allerede er defineret på forhånd, og det ønsker vi ikke. Så nu kan vi lave en her, der hedder hulmur. Og nu skriver vi bare 408 mm. Tegl. Sådan. Og så skriver vi OK. Nu skal vi selvfølgelig have bygget en væg op, der svarer til typebeskrivelsen. Så går vi ind i Edit, og herinde går vi ind i Insert, og vi ved, at i en hulmur, der er der tre lag, eller fire lag, der har vi en bagmur, og vi har isolering, og vi har lidt luft, og så har vi en formur. Så vi sætter fire lag ind, sådan her. Og her kan vi se, at vi har under Function, står de alle sammen til Structure. Og Structure, det er fordi, at det er den bærende del af væggen. Og hernede kan vi se, at der står Interiør, og her står der Eksteriør. Og vi ved, at bagvæggen, det er altid den bærende del, så den går vi ind her og vælger til Structure, sådan. Så har vi en dimension her. Her skriver vi 108, for vi ved vores tegl, og så går vi ind i vores materiale. Og inde i materialebiblioteket kan vi gå ind her, og så vælger vi murværk, sådan. Og her kan vi vende mursten. OK, sådan der. Så har vi et isoleringslag. Og her går vi så ind, og så siger terminal, sådan her, og vi skriver, det er 190 mm. Og så går vi ind her, og så vælger vi isolering. Nu skal vi se her. Der. Og vi kan lave blød isolering, sådan. Og vi tager den her ud, den siger vi finish, for
fordi det er den yderste. Og her går vi så ind igen og vælger en murværk og tegl. Skal vi lige i mursten. Sådan der. Og her har vi så et luftlag. Her går vi også ind og vælger. Og vi skal lige huske at have vores dimension på her. Og så har vi jo så 2 mm tilbage. Så der kan vi gøre sådan. Og så skriver vi så. Den tager vi by category. Sådan. Når vi så klikker apply nu, og så siger OK, så kan vi se, at vores væg har ændret sig fra den massive til hvad hedder det, til opbygningen på en teglstens væg. Og hvis vi går ind i vores snit, sådan her, kan vi også se, at opbygningen den passer. Nu når vi har vores væg, kan vi gå ind og definere, hvad kan man sige, opbygningen. Vi går lige over her igen. I stedet for at hive i hele elementet, har man også mulighed for at hive de forskellige lag. Så vi går ind i Edit Type igen her, og så går vi ind i Preview, sådan her. Og så vælger vi Section, sådan. Og vi går ind i Edit. Så kan vi se, at hvis vi zoomer ind på toppen her, kan vi sige Modify, og så kan vi klikke på de forskellige lag. Så vi klikker på den der, og så låser den op. Sådan der. Og så siger OK, og Apply, og OK. Kan vi se nu, at vi har to pile herude på vores snit, og nu har vi så mulighed for at trække, hvad kan man sige, i den yderste væg. Og hvis vi går ind i 3D, så er det nej til den. Og så fjerner vi lige sectionboxen, sådan. Sådan der. Kan vi se, at vores væg har fået en forskydning. Så på den måde, herinde i Structure, og så ind i Edit Type, har man mulighed for at modellere forskelligt med væggen. Og det samme gør sig gældende den måde, væggen den lukker på, hvis vi går ind i Floor Plans, og så den, der hedder Core Boundary Lines, hvis vi tager den, og så flytter den, nu skal vi se her, tak ned, og så kan vi se, der står Wraps der, og så kan vi se her med enderen, der står None. Så vi siger eksteriør, sådan, så vil vi kunne se, at den yderste sten, den lukker væggen. Og her er der forskellige muligheder for at justere, hvordan væggen, den skal hvad hedder det, lukke. Også omkring, hvis der er sådan, du har sat et vindue i, det vil sige, her er det insert, der står do not wrap, det vil sige, den gør intet. Hvis vi har et vindue, vi kan lige prøve at sige, okay, sådan her, vi kan lige prøve at sætte et vindue ind. Sådan her. Sådan. Og vi zoomer lige ind her. Så kan I se, at isoleringen den bare kører, hvad kan man sige, ind til vinduet. Og hvis vi klikker på væggen igen, og går ind i Edit Type, sådan her, og ind i Edit. Og her kan vi så se, hvis når vi siger Interiør, og så skal vi lige huske vores Core Boundary Lines, den skal lige en gang op, og så skal den stå til Wrap. Så kan vi sige OK. Sådan her. Og apply. Sådan. Så vil I nu kunne se, at væggen den følger ind i vinduet. Hvis vi klikker på vinduet, har vi noget, der hedder kuldebro her. Så er det 150 mm. Det kan vi justere. Og så siger vi apply igen. Og så vil vi kunne se, at vores indcaps den ændrer sig. Og det er en funktion, der er bygget ind i vinduerne, som afspejler sig i væggen. Og hvis vi går ned her i realistisk, kan vi se, at væggens materiale det er defineret. Det var det, jeg ville fortælle om vægge i denne video.